Godmorgen. Du var længe om at åbne, hva'? Jeg var ved at tro, du ikke var hjemme. Jeg var i haven. Jamen, her er så din post. Det er nogle store konvolutter i dag. Nå, ha' det godt. Farvel. Kære Gunnar Wille, tak for din sidste historie. Det er en god idé, at du tegner så meget på alle siderne. Og nu vil vi blive meget glade for at vide, om du igen vil skrive en bog til os. Og vi havde tænkt os, at du skulle skrive og tegne en historie om en ganske almindelig familie. Det skal være en ganske almindelig far og en ganske almindelig mor og et ganske almindeligt barn. Og de skal bo i et ganske almindeligt hus. Selvfølgelig. Og historien kunne jo til at begynde med at handle om, hvordan de flytter ind i deres hus. Så finder du sikkert selv ud af resten. Og selvom vi ved, at du plejer at aflevere dine ting meget hurtigt, når vi beder dig om det, så vil vi med venlige hilsner slutte med at skrive, at også denne gang regner vi med, at du kan aflevere meget hurtigt. God fornøjelse. Vi glæder os til brevene. Hilsner fra forlaget. Og hvad står her? Vi håber, du er i godt humør. Ja. Og jeg vil starte med barnet. Han skal hedde Uffe. Og se sådan her ud. Det var drengen. Og den næste i familien skal være faren. Han skal se sådan her ud. Han skal hedde Basse. Og han skal have en stegepande i hånden. For han kan lide at lave mad. Så mangler jeg kun en mor i familien, synes jeg.
kunne jo hedde Maggie. Og have sådan en kjole på her. Ja. Og hun har en tommestok i hånden. Den får hun nok snart brug for. Ja, sådan skal det være. Nu har jeg familien Fab. Men de står jo op. De skal have et eller andet at sidde på. Lad mig lige se, om jeg har noget her. Ja, det kunne jo være den her. Og et fjernsyn selvfølgelig. Halløj. Hvor kommer vi fra, hva'? Fra papiret. Sådan er livet. Prøv at høre her alle sammen. Jeg har regnet ud, hvad det er, der sker. Gunnar er ved at lave en historie om os. En ganske almindelig historie. Kom, lad os hjælpe ham. Her er vi familien Fab. Her er vi med Zutlisop. Skal det skæres ud i pap, vi Uffe Basse. Maggie. Jeg bliver kaldt for Uffe Fab. Til at hjælpe er jeg skrab. Det er det rene Zutlisop med Uffe Basse. Maggie. Basse. Mit navn er Basse. Og jeg kan lide at lave dejlig mad. Servere den på Zutlifald. For mig, som hedder Maggie Fab. Jeg kan bygge Zutlisop. Blot jeg får et lille nap. fra Uffe. Basse. Maggie. Skal det skæres ud i pap, vi Uffe Basse Maggie. Jeg bliver kaldt for Uffe Fab. Til at hjælpe er jeg skrab. Det er det rene Zutlisop med Uffe Basse Maggie. Basse. La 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 la. Mit navn er Basse. La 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 la. Og jeg kan lide at lave dejlig mad. Servere den på Zutlifald. For mig som hedder Maggie Fab. Jeg kan bygge Zutlisop. Blot jeg får et lille nap fra Uffe Basse Maggie. Stille. Lige et øjeblik. Jeg er fjernsynet fyldt med fede historier. Bare tryk på knappen. Hvem har lyst til at prøve en tur? Prøve et tryk. Jamen, det har jeg da lyst til. Jeg kunne godt tænke mig at Stille se noget. der. Nu skal der lyttes. For det, jeg nu vil fortælle, det kan man lære noget af. Og hvad med de to? Skal de ikke se denne udmærkede og lærerige udsendelse? Godt. I dag skal vi lære noget om at bygge huse. Og for at vide, hvordan man gør det, så må man vide noget om materialet. Om byggematerialet, så at sige. Til at bygge husets fundament skal man bruge et træ. Som det her for eksempel. Ja, det var det. Er der lige en, der gider at slukke? Det synes jeg er glimrende. Lad os straks komme i gang. Vi må finde et sted, hvor vi kan bygge. Uffe, sluk for fjernsynet samt dine ting. Basse, sam dig sammen. Vi går udenfor.
Jamen, så gør vi det, Ja, hvis jeg må være Kom så nu altså, venlig. lad nu være med at stå der. Jeg tænker lige på noget mad. Jeg skal bare lige se, hvordan jeg kan få lavet en bog til at stege ved. Ja, her er døren, og så sofaen. Ja, sådan. Det er ikke alle, der ved, at hos mig, der får man besked. Vil I have en chance her på livets vej, skal I bare tænde for mig. Jeg kan se de lykkelige smile, mens I drikker teen med stil. Vil I have en bolle med på livets vej, skal de bare stole på mig. Nogen siger, jeg masser på, at jeg stjæler tid og rum. Det kan jeg nu ej forstå, er jeg vel så grum. Jeg går videre der, hvor jeg slap. I forstår vel ikke et klap. Tag og giv mig chancen, jeg siger aldrig nej, når I bare tænder for mig. Men dog, sikke en masse plads, der er her. Har lige til at bygge et hus, nemlig. Det er lige det, jeg vil gøre. Hvis jeg skal have alt det træ her til at passe sammen, så må jeg have fat i en sav. Gunnar må tegne en. Uffe, du må lige løbe ind til ham og få den af ham. Og Basse, kunne du ikke begynde at tænke på noget mad? Hej Gunnar. Maggie spørger, om du vil tegne en sav til hende. Og på det her tidspunkt i historien, der tegner jeg så en sav. Den er til Maggie. Sådan, og så kan historien fortsætte. Psych! Jeg fik ham til at tegne en sav. Værsgo, han tegnede bare en sav. Glimrende. Så kan jeg komme i gang. Jeg tror også, jeg får brug for en hammer og søm. Kan du ikke lige skaffe det? Spørg Gunnar. Jo, det er da nemt nok. Det ordner jeg. Hej Basse, jeg skal skaffe hammer og søm hos Gunnar. Få ham til at tegne et par koteletter, hvis du vil være så venlig, når du alligevel er derinde. Kotelet. En hammer. Kotelet. Hammer. Kotelet.
Hammerkotelet. Hammerkotelet. Er det en kotelet? Jamen altså, selvfølgelig. Når Gunnar siger, at det er en kotelet, så er det vel også en kotelet. Hvad skulle det ellers være? Hvad i alverden er det? Jamen, det er da en hammer, som en du... kotelet. Men hvis Gunnar har tegnet den, så er den vel god nok. Det er en kotelet. Skaff mig straks en rigtig hammer. Og flere koteletter, hvis du vil være så venlig. Samme slags, de er døde gode. Hvad er nu det? Det ligner stadig en kotelet. Men det er en hammer, selvom Gunnar er lidt... Ja, men så er det en hammer. Der kommer de til at bo godt. Så skal den bare laves helt færdig. Vær lige stille. Kan du ikke lugte det, hva'? Hvorfor skal jeg være stille? Du snuser da ikke med ørerne. Nogen laver mad. Jamen, du kan da ikke bare gå. Jeg var lige midt i noget vigtigt. Intet er så vigtigt som at blive mæt. Giv mig den kotelet. Må jeg være så venlig at spørge? Hid med koteletten. Altså, ikke skubber, hvis jeg skal. Må jeg så bede om koteletten? Det er dog den stil. Der skal man. Nej, au. Koteletten, siger jeg. Jeg kan jo slet ikke følge med. Au. Må jeg bede om koteletten? Koteletten. Hid med koteletten. Au. Koteletten. Au. Ej. Gunnar, du må hjælpe. Det hele er brudt sammen. Maggies hus er ødelagt. Du må gøre noget. Huset er jo ødelagt. Lad mig lige se, hvor jeg kom fra. Ja, men dog, det er da også rigtigt. Det hele er gået i skud og mudder. Ja, det må jeg straks have lavet om på. Lad mig nu se. Gunnar ordner det hele nu. Nu skal du bare se. Huset er færdigt. Nu skal vi rigtig til at bo.
Jeg blev så stille lige før. Et lykkeligt øjeblik troede jeg, vi var forsvundet. Overhovedet ikke. Vi havde bare travlt inde i huset. Det er garanteret forbudt, det der. Hvad er forbudt? Ja, det er forbudt at bygge her i haven. Sludder. Der er jo ingen, der bruger mellemrummet. Nej, men der må kun ligge et hus i Gunners have. Så han må ikke bygge mere. Det er da heller ikke ham, der har bygget. Det er os. Det forstår jeg ikke. Er I da ikke hans børn? Vi er aldeles ikke børn. Det er kun Uffe, der er et barn, og han er min søn. Vi må ikke bygge der alligevel. Jo, vi må. Det skal du aldeles ikke bestemme. I larmer. Og I bor på et forbudt sted. Færdig. Jeg hader al støj. For støj er noget mig. Og hører jeg det, bliver jeg noget så sur. Jeg bliver noget så vred, når folk slår sig ned og bare siger, at det er her, de bor. Må det være slut? Det er helt forbudt. Se blot det skæve skur. Det gør mig noget. Så sur. Jeg hader tegnerier med farver og papir. Jeg hader, når folk de hygger sig. Sur. Jeg hader tegnerier med farver og papir. Jeg hader, når folk de hygger sig. Sur. Er du altid sådan? Ja. Vi skal nok få dig gjort glad igen. Så skal vi spise Hvad skal vi have? hammerkoteletter. Sådan. Så fik jeg den historie færdig. Den må forlaget der blive glad for. Jeg vil straks sende den afsted. Det er en meget god historie. Men hvad vil du gøre ved den sure busk? Gør ved busken? Det ved jeg da ikke. Det har jeg slet ikke tænkt over. Men når man nu bare kommer videre med historien, så skal du bare se. Det er da vigtigt, at alle er sunde og raske, ikke?